og velkommen til Datakompagniets podcast-serie. I dag skal vi tale om noget, der fylder rigtig meget ude i virksomhederne, nemlig AI-værktøjer. Ja, specifikt kigger vi lidt på Microsoft Copilot og ChatGPT, ikke? Lige præcis. Hvordan kan de skabe værdi? Hvad er forskellene? Vi dykker ned i det, baseret på det materiale, vi har kigget på sammen. Spændende. Okay, AI er jo overalt. Men lad os starte med Microsoft Copilot. Hvad er det særlige ved den, sådan som vi ser det i kilderne? Altså, Copilot er jo dybt integreret i Microsoft 365. Du ved, Word, Excel, PowerPoint, Teams. Hele pakken. Ja, den er ligesom inde i programmerne. Præcis. Og den styrke, som flere af de her analyser peger på, det er at forbedre dine interne arbejdsgange. Det handler om produktivitet. Okay, så konkret. Jamen, forestil dig at få hjælp til at skrive et udkast i Word, eller at få analyseret data og lavet grafer i Excel, uden at skulle rode med komplekse formler. Eller som det der eksempel med Teams-møderne. Ja, netop. At få et automatisk referat af et Teams-møde, det sparer jo tid. Det handler om effektivitet i de værktøjer, mange bruger hver dag. Okay, så den arbejder internt med dine egne data og processer i Microsoft-verden. Helt rigtigt. Den bruger din kontekst fra mails, dokumenter, møder til at hjælpe dig. Hvad så med ChatGPT? Den fylder jo også meget. Hvordan adskiller den sig? Ja, ChatGPT, som jo kommer fra OpenAI, den er mere en alsidig, samtalebaseret AI. Den er ikke bundet til Microsoft-pakken på samme måde. Okay. Dens force ligger i det her med naturlig sprogforståelse og generering. Den er super god til opgaver, hvor sproget er i centrum. Som for eksempel? Altså mere udadvendt eller kreativt måske? Ja, eller til brainstorming, få nye idéer på bordet. Den er utrolig fleksibel i den måde, den kan generere tekst og indgå i dialog på. Det er jo her, det bliver rigtig interessant for dig som lytter. Hvornår giver det så mening at vælge hvad? Præcis. For valget afhænger jo helt af behovet. Hvis din virksomhed er dybt forankret i Microsoft 365. Hvilket mange jo er. Ja, netop. Og målet primært er at optimere de interne processer, dokumenthåndtering, dataanalyse derinde, så er Copilot et rigtig stærkt bud. Den kan virkelig automatisere nogle tidskrævende ting. Okay. Men hvis fokus mere er på den eksterne kommunikation, altså kundedialog, kreativt indhold, support på tværs af forskellige platforme, Ja. så er ChatGPT's fleksibilitet og de der samtaleevner måske mere oplagte. Den styrke ligger netop i den brede sprogforståelse. Så det handler altså om, hvor din største udfordring eller dit største potentiale ligger, internt eller eksternt, kan man sige. Meget forenklet, ja. Men der er jo også et andet super vigtigt aspekt, som flere af kilderne fremhæver, datasikkerhed. Ja, det må man sige. Det er jo afgørende. Hvad ser vi der? Altså med Copilot, der drager du fordel af Microsofts sikkerheds- og compliance setup inden for Microsoft 65 og Azure. Den kører ligesom inden for de rammer, man kender. Præcis. Data behandles inden for din egen tenant, som det hedder. Det giver en høj grad af kontrol, især med følsomme data. Det er designet til at leve op til standarderne. Okay, trygt og kendt på en måde. Hvad med ChatGPT? Jamen, ChatGPT er også sikker, men man skal være lidt mere opmærksom, især med den offentlige version. Fordi den er trænet på bredere datasæt, og data typisk sendes ud af dit eget system. Så man skal tænke over, hvilke data man putter ind? Lige præcis. Vær varsom med fortrolige oplysninger der. Der findes selvfølgelig enterprise-versioner med bedre sikkerhed, men det er en vigtig overvejelse. Hvor behandles dine data? Det understreger virkelig pointen om, at det ikke bare handler om at købe en licens, man skal have en strategi på plads. Helt sikkert. Det er afgørende. Og strategien bør starte med, ja, hvorfor? Hvad mener du? Jamen, hvilke processer skal forbedres? Hvor giver AI mest værdi for lige præcis jer? Start gerne med nogle små pilotprojekter for at lære. God pointe. Og hvad ellers? Data. Sørg for, at jeres data er i orden. AI er jo kun så god som de data, den fodres med. God datakvalitet er fundamentet. Og så er der vel også medarbejderne. Absolut. Træning, træning, træning. De skal jo forstå, hvordan de bruger værktøjerne bedst og ansvarligt. Og så skal der være en kultur, hvor man tør prøve sig frem. Lære af det. Okay, så for at samle op her til sidst for dig. Valget mellem Copilot og ChatGPT, eller måske en kombination, det afhænger virkelig af dine unikke behov, din IT-infrastruktur, din forretningsmål. Ja, groft sagt. Optimerer du internt i Microsoft-verdenen, eller styrker du den eksterne dialog og kreativitet? Netop. Og så lige en sidste tanke at tage med.
Udover at spare tid, hvordan kan de her værktøjer måske fundamentalt ændre den type opgaver, dine medarbejdere fokuserer på? Uddyb lige det. Jamen, kan det her frigøre dem fra rutinerne til at lave mere strategisk eller kreativt arbejde? Altså det arbejde, som AI i hvert fald endnu ikke kan klare. Det er da et spændende potentiale. Ja, tak herfra os. Vi håber, du er blevet inspireret til at tænke over, hvordan AI kan styrke netop din virksomhed ud fra det, vi har talt om. Og har du brug for mere information om strategi, implementering eller måske lige præcis sikkerhedsdelen, så tag endelig fat i vores udviklings- eller compliance-konsulenter. De sidder klar til at hjælpe. Ja, vi glæder os til at høre fra dig og til at hjælpe.